Vi skal op og... Hvem er det, der kommer her? Det var da sjovt. Hej, Skarbo. Hej, Willy. Hej. Det er jo ellers ikke mange, man møder her uge. Nej, det er det sgu ikke. Vi er jo kommet væk fra cykelstien også. Ja. Du, jeg har sat dig stævne her i dag, fordi du kan jo noget, som jeg ikke kan. Og det kan jo være, at jeg kan lidt, som du måske ikke har hørt om. Så lad os se, om vi ikke kan få en god diskussion ud af det. Det er jo egentlig en illusion, det vi ser her. Ah, det er vist den snyder. Jeg tror, den kommer fra Polen, den her. Man kunne godt tro, at en hund eller et andet dyr havde været her forbi og havde lagt en klat. Men det er det ikke. Det her, det er sand. Det er kvarts. Velkommen til Walking i Skagen. Vi skal ud i særlige kvarterer, se nogle mystiske organismer, se eksistenser, som vi normalt ikke lægger mærke til. Mest bjergfyren, som jo er her. Vi skal ud i Skagen Klitplantage, Skagens egentlige metropolis. Det vand, der ligger herude. Da jeg var dreng, der gik jeg en tur langs stranden, og jeg fandt den her lille stendolk, eller hvad det nu er, en stenting, og det startede min forundring over, hvad var det for nogle mennesker, der havde arbejdet med det her stykke flint, og hvor kom det fra, og i min barndom skabte jeg fantasier omkring, hvad det måtte egentlig var. Da jeg blev noget ældre, så forstod jeg, at det var et stykke flint, som nogen for 6.000 år siden havde lavet. Det kan være, at det måske var skønheden. I de store bunker af skaller, som han overførte til de hvidklædte damer. Men det er jo egentlig ikke tårnet, der er det interessante her. Det er jo faktisk det, der ligger lige her, nedenunder. Lige her, nede i gruset. Der kommer den, Skagensbanen. Den kommer fløjtende afsted over skinnerne. Jeg står her ved Skagen Landevej og prøver at få ordenlyd. Vi har den helt store trafik over op til Skagen, som er landevejen, der faktisk er noget af det yngste overhovedet her. Kun godt og vel 88 år gammel, men som er den nyeste livline, kan man sige, som Skagen har. Nu skal vi op ad en særlig gyde her, som jeg synes er umådeligt spændende, og det er en sti, der fører op i et på mange måder et hemmeligt område. Og det er faktisk en sti, du har anlagt i sin tid. Så det er mange år siden, vi lavede de her jagtstier. Og det er jo meget sjovt at vende tilbage til Årstedet, kan man næsten sige, at det er lykkedes, at de ikke er vokset helt til igen. Kan vi ikke lige... Jo, altså... Fordi hvad er det, vi har i glasset her? Og så ser vi lige... Ja, det er sådan en lille bid timian. Ja, mm. Og det har vi godt af. At når man kigger ud over det store landskab her, så ser det jo ret ens ud alt sammen. Men når man kommer ind i detaljen, så får vi alle de her variationer. Og man skal ligesom ned i øjenhøjde for at forstå det og have en fornemmelse for det. Og jeg tænker, Willy, at er der noget her, som på en eller anden måde peger tilbage på den lokale folkesjæl, eller som indikerer et eller andet omkring den måde, man kigger ud på verden på, at nok ser alt ens ud sådan på afstand, men når du går ned i detaljen, så er der faktisk mange fine nuancer her. Der er mange ting, at folk, der bor på sådan et landskab, de kan være stolte af. Og nogen ved måske slet ikke lige, hvad det er, de skal være stolte af. Men de ved, at det landskab, som ligger rundt omkring Skagen, som er deres by,
det er den ægte natur. Det er meget natur, som danner sig selv.